Arbejdsspørgsmål til Syg Sund, side 11-16. Første spørgsmål. Hvordan er det tydeligt, at sundhed er kommet højt på dagsordenen? Det er tydeligt, at sundhed er kommet højt på dagsordenen, fordi at der ifølge Statens Institut for Sundhed, de har lavet en ny undersøgelse, der viser, at i 1994, der var der cirka 75% af mændene, der aktivt gjorde noget for at ligesom forbedre deres sundhed og ligesom havde en interesse for sundhed, hvor at i år 2010, der var det helt op på 87,4% af mændene, og for kvinderne, der startede de ud i 1994 med 84,4% og sluttede af i år 2010 med 90,1%. Så altså man kan se, at danskerne er begyndt at interessere sig langt mere for sundhed, end de gjorde førhen. Og nummer 2, diskuter hvorledes udviklingen i danskernes sundhedsinteresse for sundhed kan aflæses i figur 1,1, side 13. Så man kan se, så er andelen af danskere, der aktivt gør noget for at forbedre deres sundhed, er steget. Men man kan også sige, at der kan være blevet sat mere fokus på det, altså på sundhed fra statens side, da der har været flere til forebyggende tjek. Det kan selvfølgelig også være, det er selvfølgelig også danskerne selv, men det kan også være, at der måske er kommet flere midler til sundhed, end der var førhen. Og som man kan se nu, så altså andelen af danskerne, der tror, at egen indsats for at bevare et godt helbred er vigtigt, den er det samme for begge parter. Altså 0,1% større for mændene end for kvinderne, hvilket er større end det var førhen. Og man kan faktisk se, at der er sket en rimelig stor stigning af, altså en fordobling i hvert fald, af andelen af mænd, der har været til forebyggende helbredstjek. Så man kan se, at mændene de er ligesom kommet mere på bølgen end førhen. Og altså, hvad kan det skyldes? Det kan skyldes, at sundhed det fylder en meget stor del i medierne. Sundhed er begyndt at få en meget større dækning. Og altså, hvorfor har flere medier så øget fokus på deres sundhed? Det er så fordi, at der er større efterspørgsel, så man kan ligesom kæde det sammen med, at jo mere medierne ligesom dækker det, jo større interesse bliver der også for det, men samtidig kan man jo også sige, at det, at befolkningen ligesom tænker mere på sundhed, det gør også, at medierne ligesom er nødt til at skrive mere, fordi at de ligesom skriver om det, der har interesse i befolkningen. Så er der del 2, spørgsmål 1. Hvori består det senmoderne paradoks, som bogens forfatter gør opmærksom på side 14. Det er ligesom et paradoks, at vi engagerer os mere i sundhed, og samtidig så følger vi eksperternes råd. Så det vil sige, altså, vi bliver mere uafhængige og engageret, fordi vi ligesom tænker, vi skal engagere os mere i sundhed, så vi tager mere ansvar, men samtidig så søger vi også mere rådgivning. Så det er lidt sjovt. Og hvad er ifølge Anthony Giddens årsagen til, at vi i stigende grad tager ansvar for eget helbred? Det er ligesom, fordi vi bor i det senmoderne samfund, og det er kendetegnet af en meget større individualisering og frigørelse. Så vi tager mere ansvar, end vi gjorde førhen, fordi at der er mere, der bliver lagt op til, at vi selv skal tage ansvar for det. Og hvad er ifølge Giddens årsagen til, at vi for at tage ansvar for eget helbred i stigende grad opsøger viden hos eksperter? Det er ligesom det med, at vi er blevet mere fokuseret på individet, og vi er blevet mere frie. Men før i tiden, så var der jo traditioner og fællesskaber, man kunne læne sig op af, men det er der ikke mere. Så vi har ikke rigtig noget at læne os op af mere, og så tyrer vi så til eksperter. Så altså, vi er blevet mere uafhængige, samtidig er vi blevet mere afhængige. Og man kan også sige, at vi tager mere ansvar, men vi søger også mere rådgivning, fordi vi netop ikke har familien og normerne i samfundet så meget til at ligesom læne os op af, som vi gjorde førhen, fordi det ligesom er blevet rimelig ind, at man skal stå for alting selv.